Det kan godt være, Rusland holder, hvad der formentlig bliver verdens dyreste VM-fest. Til gengæld kan de ikke køre bil. Og så drikker de jo rigtig meget vodka. Sådan lyder bare nogle af de fordomme, mange måske har om årets værtsnation for fodbold-VM. Til gengæld trækker russerne på skuldrene af de tilrejsende danskerne, som de anser som sure, selvtilstrækkelige og i øvrigt virkelig dårlige til at feste. Men... forholder det sig nu virkelig også sådan? Læs også. Hallihallihallo, er der en rolig an til stede? I et lille eksperimentelt kulturmøde har vi givet en dansk og en russisk fan frirum til at lufte deres fordomme for at få dem be- eller afkræftet og forhåbentlig lære lidt mere om hinanden. Russere er skaldede og dårlige bilister. Landsholdsfan Martin Klintbuk har taget turen fra København til Saransk, hvor byggearbejderen Sjev Jenny Linapalko og bor med sin kone og to børn. Martin er ikke i tvivl. Russere er sådan nogle store skaldede og muskuløse mænd i for stramme t-shirt, og efter et par dage i Rusland er han ikke i tvivl. Russere kan simpelthen ikke køre bil. Og måske er der et gran sandhed i det. Ifølge Verdenssundhedsorganisationen WHO er der i Rusland omkring 35.000 dødsfald i trafikken hvert år. Det gør Rusland til det land i Europa, hvor det er farligst at færdes i trafikken. En tredjedel af dødsfaldene sker i aldersgruppen 26-39-årige, mens 16-25-årige følger lige i hælen og tegner sig for lige knap 30%. Så er det måske helt naturligt at tro, at det hænger sammen med alt det vodka, de drikker. Og der er unægteligt mange spritbilister. Men udviklingen er ved at vende, og tallene taler deres helt klare sprog. Russernes forbrug af vodka falder. Læs også. Stor forbrug af vodka satte rekordlav levealder for russiske mænd i nullerne. Nu drikker de unge mindre end de danske. Ifølge det russiske statistikinstitut Rosstat er det officielle salg af vodka og spiritus faldet med næsten 30% over de seneste 5 år. Fra 9,2 liter i 2012 til nu, hvor en gennemsnitlig russer køber 6,6 liter registreret ren alkohol om året. Dertil kommer øl, vin, og nå ja, alt det, der ikke bliver registreret. Selv fede danskere og men feste kan de jo, de russere. Hvert fag ifølge Sjev Jenny, der til gengæld mener, at danskerne er for opblæste og har nok i sig selv. Og det er han slet ikke ene om at synes. Ifølge en måske ikke helt så videnskabelig undersøgelse blandt udlændinge bosat i Danmark, er vi danskere ikke særlig nemme at blive venner med. Organisationen Internations, der er et globalt netværk af personer, som bosætter og arbejder i andre lande, har spurgt medlemmer til deres erfaringer med at rykke tilværelsen til de nordiske lande. Og her ender Danmark faktisk helt i bund på det parameter, der handler om, hvor let det er for udlændinge at falde til. Læs også, Henrik er peruansk, konen dansk. I aften sidder de klar i Rusland. Ifølge undersøgelsen finder halvdelen af de adspurgte, der bor rundt om i de nordiske lande, det er ganske svært at finde lokale venner, og flere beskriver de nordiske befolkninger som meget private. En beskrivelse, Martin Klintbuk, måske godt kan nikke genkendende til. Vi kan være lidt nogle idioter, højrøde typer. Men det er sgu ikke med vilje, vi mener det godt, og vi har store hjerter. Vi vil Rusland det bedste, lyder det. Noget der burde være rigeligt med mulighed for, at de danske rolig ans beviser henover de næste par uger i Rusland.